Halløjsavs. I dag der bliver det en anderledes video, fordi i dag så rejser vi lige et smut til Polen. Warszawa. Der har jeg taget kaffen med, for det er 1100 km. Klokken den er 7 nu. Så vi kan være nede i morgen tidlig. Yep. Bap, du. Vi har også hende der med. Hallo. Og Naja. Tikkelikkelikkelik. Husk, går du også med? Fem personer i en lille bil, det bliver en lang ja. Tur. I fars lille bil. Og det er jo stenhårde sider. Så. Nu rejser vi først lige til Tyskland, fordi vi skal selvfølgelig have... Bajer og pommes. Nej, jeg skal ikke. Jeg skal have cola og pommes. Så er vi i Polen, tror jeg. Ja, vi er ved Pusche Padborg. Pøtz. Pøtz. Henriks hus, restaurant og café. Vi skal ind og have en currywurst. Große currywurst. Min pommes. Nej, min fritan. Det synes jeg lige, du skulle op og sige, at det skal hun have rum for. Sådan. Mmm. Skal jeg jo også køre inden natten, så dur det nok ikke, at du ender, der ikke er ude. Ja. Hvad er der? Far, jeg skal køre i 10 timer. Yes. 10 lange timer, hva'? Der sover vi andre. Du har tank på? Ja. Jeg har folk til det. Hey, jeg så dig ikke der. Ej, Max, han har stillet kamera der. What? Vi kom bare ud helt naturligt. Det er ikke mig, der har stillet det. Og så stod vi bare der. Nå, før vi kører videre, så har mig og Leila lige værne. Ej, det må man ikke vise morgen. Vi putter en demonetization i sin over. Saft. Hvad er det nu? Det skal man. Det er det rigtige. Hvor har I fået det fra? Vi stjal. Skål. Hvor har I fået det fra? Har I taget dem hjemme på os her? Nej, vi stjælte bare. Det er noget, der er det. Ja, så tog vi dem bare. Ej. Ej, vi har dem sgu da hjemme. Hvad er det for noget med jer? Så vi stod ind i et mindre problem herhenne på den tyske motorvej. Bilen er stoppet med at virke. Far, han er på sagen, så må det ikke. Det løsner så. Det tror jeg ikke, nej. Jeg tror, det ender med, at vi skal køre hjem. Det var da godt nok en ikke særlig optimistisk tilgang. Nu har vi holdt ind på en parkeringsplads i den fjerne afkrog af Tyskland. Nu er 109 km ned. Så stopper bilen med at virke. Der står parkeringsbrampen virker ikke. Det er lige præcis det, der står. Ja. Så nu holder vi her på en parkeringsplads ude i Nowhere. Vi skal se, om vi kan finde et autoværksted til en Mercedes. Så tager vi i morgen, om vi kører videre, ikke? Okay. Status. Lort. Der er mørkt. Det er da fint, hva'? Vi har fået vores værelse, og det ser fint ud, og så i morgen tidlig, så skal vi over til, hvad hedder det? Et autoværksted. Ja. Vi ses i morgen. Godmorgen. Vi er klar. Nej, stop. Nej, stop. Nej, du er virkelig. Godmorgen. Godmorgen. Mor, laver du pølser derinde? Mor. Mor, laver du puha? Mor. Huh? Morgan.
Vi har så ein Problem mit deres Auto. Der einmal kurz raufschaut, ja. Klein Moment. Danke. Krydser vi godt nok fingre for, at de kan tage os. Nu sidder vi inde i Mercedes waiting room. Sådan ser sådan et ud, hvis man ikke har set det før. Det er et Mercedes-bord, et Mercedes-tæppe. Mercedes-blomster. Alt er Mercedes herinde. Hvordan kan du være i tvivl? Så, nu får vi en ny bil, som holder derhenne. Nu sidder vi her og spiser lidt frystet gæsen harpsik. Nu hvor at vores tur er blevet spoleret af fars dårlige bil, som jeg bare lige vil sige ikke ville have sket, hvis det var i min Suzuki Swift. Fordi den ikke har alle de der styresystemer, som gik galt. Den har 4 hjul og et rat. Nu sidder vi her og så brainstormer vi faktisk lidt om, vi skal køre et andet sted hen. Fordi bilen den kommer ud fra værkstedet i morgen tidlig. Hvor vi skal drage vores tur hen, det ved vi ikke helt endnu. Hvad skal jeg op på en lejlighedsryg? Nej! De stærke må være de svage. Skal vi slås dig? Nej! Ned med dig! Sanke burstak, viel glück. Vi har på en geburtstag. Det skulle jeg ikke føle. Vi sidder og får en bier und nicht pommes. Nur ein Bier. Nur ein Bier. Nur ein Bier. Nur ein Bier. Det betyder, nu er der øl. Nej, kun én øl. Nå. Vi sidder og stuster over, og skal tage til Polen alligevel. Jamen, det blev ikke så ikke, hvad jeg var, for det er dagen hunden. Lyme langt derfra. Vi lader snakke lidt om Horsen. Som ligger 3 timer... mindre kørsel. Vi skulle snakke også Amsterdam, men der er også svimmel, det er dyrt i Amsterdam, så det skal vi igen. Det skal vi igen. Måske. Vi får se. Bilen skal først køre, før vi kører nogen steder. Ja. Så er vi kommet til vores hotel også. Andet hotel på den her ferie. Wee! Yeah! Okay, vi har fået 4 senge. Ja. Så er vi syge over. Jeg er fandme. Hallo. Det er sgu varmt hernede. Helt hernede i Tyskland. Stop. Nej. Så gerne. Og nu er det tid til, at vi skal videre. Vi forlader vores hotelværelse nummer 2. Vi er gået en vej her. Vi har ventet på mor og far her til morgen, fordi de havde draget afsted mod værkstedet for at se, om bilen den kunne fixes. Nu har jeg netop lige fået en besked fra mor, at vi kommer nu. Så nu skal vi ned og se, om hvad de har fundet ud af. Skal vi til Polen, eller skal vi ikke til Polen? Ja. Det var meget sjovt. Så vi lige fjerner afkort i Tyskland, så går vi ned i elevatoren, så møder vi en og siger, hvornår kommer en video ud? Og så filmer jeg. Ja. Jeg tror, man er live. Virker den? Ja, det er sgu den, der gør. Den her tur her indtil nu, den har kostet ret mange penge indtil nu. Nu er det via til Polen. Så er vi ankommet i Polen! Det lykkedes! Nu kommer far lige bag ved mig. Okay, lad os lige se i vores hotel og sådan lidt, hvad det her bliver til. Wow, Lars måske fandme nok i sakken da. Det er fint! Og så dernede ligger vores spa. Så er vi i Polen. Han går lidt som en pingvin. Baglander. Pizza er også god og billig. Det er i orden. Det er 40 kroner på restaurant. Fiskjern-restaurant. Og slået. Det er det, du sagde.
ud. Du var så sjov i dag, far. Nej, for slet. Vi siger godnat for vores mega seje altan her. Så er det dag 2 i Polen. Og i dag så skal vi ud og se en gammel by, tror jeg måske. Det er sådan cirka det. Og der er godt vejr. Det er 11 grader, men altså det er mega godt vejr. Men det er ikke sådan en smuk by, som man... Hvorfor? Det ved du ikke endnu. Det er sådan en smuk by. Ja. Fyldt med diverse sværdigheder. Men det er ikke den by, vi havde regnet med, som til. Det synes jeg var Warszawa, som var en lidt større by her i Polen, som også var lidt mere turistvenlig, men nu endte vi her. Hvad andet kan man se i den her by? En stor trekantting. Et palads. En due. Farvede bygninger. En kran! Et par geder, der slår hoveder. Det var da et mærkeligt fænomen, synes jeg. En engel. En kirke. Som er flot. En øl. En mor. En Leila. En far. En Maja. Mit navn er Max, og det her var vores tur til Polen. En uventet drejning tog vores vej, og vi endte her. Men vi fik noget ud af det. Godt nok er det ikke vores destination, som vi havde håbet, men det var fint. Videoen fortsætter inde på Nayas kanal, hvor hun logger lidt fra resten af turen. Smid like. Instagram, Sofie Ejlige på min kanal. Husk at vælge på Mutti og Frans. Ja, hej.